Idræt som studieretningsfag på AGS betyder 3 år med masser af idræt, både praktisk og også teoretisk. Og vi forsøger at arbejde med discipliner, som man måske ikke nødvendigvis lige arbejder med ude i foreningerne i nærområdet, som flag football, kinball, mountainbike, hiphop, moderne dans og sådan noget. Alt sammen koblet til noget teoretisk stof. Så er vi også det eneste gymnasium her i Syddanmark, som udbyder den her idrætsstudieretning. Det er vi rigtig glade for. I 2.G, der har vi en studietur til Korsika under overskriften Adventure-idræt, hvor I skal ned og prøve noget af det, der trender inden for idrætten, hvor man virkelig får adrenalinkick. Hvis man fx har om puls og blodtryk og hvordan det reagerer, når man dyrker idræt, så kan man fx kigge på hjertet i biologi. Og så nu har jeg en model af hjertet, men så vil man normalt prøve at dissekere rigtige hjerter og se, hvordan ser det ud inde i kroppen. Så på den måde så har man en god sammenhæng med, at man får en forklaring på nogle af de ting, man oplever i idrætsverdenen. På biologi A-niveau har vi haft et fysiologiforløb, hvor vi for eksempel ville kunne teste vores muskelstyrke, som vi gør her. Som vi kan se på skærmen her, så er det min max muskelstyrke. Og det vil sige, at når jeg presser på den her, så måler den så, hvor mange kraft der har mine muskler. Hvis jeg så holder den her inde i et stykke tid, så bliver mine muskler træt på et tidspunkt, og det er derfor, at kraften den falder. Idrætten bliver lidt set som sådan et frirum, og nogle sammenligner det faktisk også med, at det er den linje, der ligner mest at være på efterskole. Det man også kan se som underviser, det er det der med, at man har et sammenhold, og det giver et fællesskab, som i høj grad er skabt af idræt på studieretningen.